Jeg har netop afsluttet indspillingerne til min soloplade. Vi har lige været heroppe bag ved en gammel villa og indspillet sammen med et ur. Et farmor-ur. Og ellers har der været slagtøjsmusik indspillet på et gammelt frysehus hernede og i skoven. Og jeg har været på et gammelt jagtslot og indspillet klaver. På et gammelt hvidt klaver, som vi kalder for Den Hvide Dame. Alt det her musik, det bliver samlet på en LP, så der kommer til at være klavermusik på den ene side, og slagtøjsmusik på den anden. Det bliver som sagt samlet på den her LP, og LP'en bliver udsmykket af en kunstner, så det bliver unikummen. Der bliver 100 styk, og de her 100 plader, de bliver sat op som et stort lærred, så bliver der malet på dem, så man faktisk har et maleri i 100 pixels, kan man sige. Og derfor er de unikummer alle sammen. Og de er signeret, og alting er skrevet på i hånden, så det er håndspillet, håndlavet, kunstproduktion fra fineste skuffe. Thank you.